Velkommen tilbage til den aller sidste episode af Kongerne af Premier League, og selvfølgelig også den aller sidste FC 24 video, jeg kommer til at lægge op her på kanalen, mine damer og herrer, som I kan se på skærmen her, og som vi selvfølgelig også snakker om i sidste episode, så er det blevet tid til, at vi skal spille det her EM 2024 med Danmark. Vi er blevet landstræner for Danmark, som skete lang tid tilbage i serien, og der lovede jeg selvfølgelig, at jeg ville spille det igennem, ligesom som en afslutning på hele serien. Så vi har så hoppet landsholdstrøjen i dag, mine damer og herrer, og ja, der er ikke så meget at sige til det egentlig. Vi kan se gruppen her, som sagt, vi skal møde Belgien, Wales, Kroatien, og jeg tænker bare, at jeg kommer til faktisk at spille hele slutrunden i den her video her. Så hvis vi går videre, så spiller vi bare videre. Hvis jeg rører ud, jamen så er jo så røget ud, så det kan det være lige meget alligevel. Så ja, jeg har forsøgt at tage et lille kig på, hvordan jeg regner med, at vi kan stille op i de her kampe, vi skal spille nu. Så jeg har prøvet at lege en lille smule med det, og jeg har sat, hvad jeg mener, basically er den bedste holdopstilling, vi kan stille sådan rent og skær bare baseret på ratings, mere eller mindre i hvert fald. Så det er sådan, vi stiller op her med Kasper Schmeichel på mål, og så vores fire forsvarsspillere, sorry, består af bare Nelson, AC, og så selvfølgelig Mæle, og så Højbjerg, Eriksen, og så Lindstrøm på sådan en lidt sjov offensiv midtposition her. Det er fordi, hvis jeg satte ham ned som en almindelig center midt, den position kan han ikke spille, som I kan se, så derfor så vil han falde lidt i rating. Så jeg prøver at komme en lille smule længere op og se, hvordan det fungerer, og så op foran, så I guess vi prøver med en Darami og Andy som de to kanter, så han holder op foran, masser af pacer foran i hvert fald. Det er nok det, der skal bæres igennem det hele, for at være helt ærlig. Der er lidt udskiftningsspil at vælge med her på bænken. Det er dem, jeg går med, tror jeg. Jeg kan altid ændre det fra kamp til kamp, men sådan umiddelbart vil det være det her udgangspunkt, jeg tager i hvert fald. Og så også lidt ekstra herude at vælge imellem. Så ja, skal vi ikke bare prøve at hoppe ud i det? Så det er altså Wales, vi står overfor i den første kamp. Med længder, den letteste modstander, vi kommer til at møde her i gruppen. Så skulle meget gerne blive 3 point her. Ellers så ser det i hvert fald ud til at blive en meget, meget svær udfordring, vi står overfor. Så holdopstillingen, den er ligesom jeg præcis kørte den igennem lige før. Så ja, der er ikke så meget andet for, lad os da bare komme i gang. Oj, der er god mulighed her til Jesper Lindstrøm. Ja tak, kom så jobbe. Kan han gøre det til 1-0 her? Det skulle han i hvert fald have gjort. Oh my god, den opbrænder. Er han virkelig så dårlig med venstreskøjten? Ja, jeg er selvfølgelig vant til, at vi spillede med Vinicius og Nkunku og sådan over det hele sæsonen. Jeg kan godt se, at man kan ikke lige lave de der type afslutninger. Den sad ikke så godt. Det var altså en gyld mulighed, det der. Så, god mulighed her. Alexander bare løber med bolden, lægger den ind til en helt fri Rasmus Højlund, som igen, det er en kæmpe mulighed, men vi får bare slet ikke nok ud af den. Ja tak. Ej man, vi får en god mulighed, og så flotter han til pause. Vi taklede den så højt op på banen, var klar til at køre kontra der, og så flotter han til halvleg der. Det er virkelig frustrerende, fordi honestly, de har ikke rigtig haft noget at komme efter her Wales. Vi har til gengæld spillet rigtig, rigtig fint, og vi skulle nok også have været foran nu, men ja, sådan er det. Fin start. Vi skal selvfølgelig bare lige have sparket bolden i kassen. Ja tak, Højlund. Ja, der skal bare afsluttes. Hvorfor ikke Højlund? Oh my god, vi fortsætter. Vi fortsætter godt lige forbi stolpen den der. Det er utroligt, mand. Og det er godt lavet, mand. Højlund, hvis den ikke fucking er der nu. Hvis den ikke er der nu. Ja tak. Sådan skal det gøres. Lækkert opspil. Og det er så fedt at se, at vi bare... Det var ikke mening. Det var ikke meningen, jeg ville lave greedy. Det var oprigtigt ikke meningen, at jeg ville lave greedy. Goddammit. Okay, det er jeg ked af. Men det der, det er så vigtigt. Lækkert opspil. Og den her gang, der skuffer han altså ikke Højlund. Det havde ydermere også været sindssygt, hvis han ikke havde sparket den der ind. Men ja, 1-0. Og så er der god mulighed til Darami. De står meget, meget højt. Wales løber en mod en mod keeperen her. Og Darami, den her bold, den skal bare sparkes i kassen, bro. Den skal bare sparkes i kassen. Oh my god, en svag afslutning. Jeg er egentlig ikke sikker på, om han er venstre eller højbenet, Darami. Jeg ved godt, jeg søger meget over mod det hjørne, men jeg havde alligevel håbet, at han kunne få mere kraft på den. Det er virkelig, virkelig, virkelig farligt, at vi ikke får scoret på de chancer der, altså. At vi er ude, at vi måske lige skal have lavet nogle udskiftninger her. 65 minutter spillet, og vi skal jo sørge for lige at kunne køre den her hjem, kan man sige. Men jeg ved ikke engang rigtig, hvad vi skulle gøre for at være helt ærlig. Måske en billing ind i stedet for en jobbe, og så rykke ham helt tilbage igen. Så er der i hvert fald lidt mere friske ben der, og så op foran. Kunne man ikke godt smide... Jamen, jeg skulle til at sige, at man kunne smide en Braithwaite ind, men han er satme blevet langsom. Lad os prøve med en Isaksen i stedet for. Godt spil. Højbjerg lægger den lige i dybden til Isaksen. Ja tak. Kom så. Gustav Isaksen lægger den på tværs på højre.
kommer der i stedet for Rasmus Højlund med venstre skøjten der, og vi bliver ved med at presse på, altså, men... vi skal også passe på, at vi ikke smider den her, altså. 89 minutter spillet, mine damer og herrer, det er absolut sidste udkald, hvis de skal have noget med her fra Wales. Ligger den... Oh my god, de får et frispark. Nej, jeg går for hårdt på ham. Nej, ikke det der. Ikke det der nu. Indlægget der, og den ligger faktisk rigtig, rigtig godt. Få den der af helvede til Eriksen. Jeg skulle måske... Okay, jeg havde håbet, den kom lidt længere ned. Han får der af der. Thank the Lord above. Vi vinder altså 1-0 her. Rigtig, rigtig fin debut, vi faktisk får her til EM. Første landskamp, og vi vinder 1-0. Og jeg vil lige sige, at det skulle have været så meget mere end 1-0. Det her, det er jo fuldstændig vanvittigt, vi kun vinder 1-0. Vi sidder på den fra start til slut. Jeg tror oprigtigt ikke, Wales har en afslutning. Sådan seriøst, jeg tror ikke, Wales har en afslutning. De har et skud, står der her. Jeg ved ikke engang... Ja, der står også, at deres expected goals er 0,0. Så det skud ved jeg legit ikke engang, hvor de får fra. Vi har til gengæld 6 af slagsen, og det er store chancer. 1,7 expected goals, for får faktisk kun et mål i udbytte. Men hey, prøv at høre. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvordan vi kommer til sejren. Fordi, ja, så alligevel, for det skulle til at sige, det er ligegyldigt, men vi spiller jo rent faktisk godt. Så det er ligegyldigt, vi ikke scorer mange mål, fordi vi spiller rent faktisk godt. Og vi får 3 point. Det er en fantastisk start, det der. Vi fortsætter her, vi møder Kroatien i næste kamp. Lidt af et niveauforskel. Wales, som vi slog før, skal møde Belgien, og de smadrede så Kroatien 3-0 i første kamp, kan jeg se. De scorede i hvert fald. Ja, de vandt 3-0, kan jeg se. Så, ja. Det vil sige... Det her, det er en kamp, der med stor sandsynlighed faktisk ville kunne sende os direkte videre. Så ja, skal vi ikke bare komme ind og få kigget på det? Og helt ærligt, jeg var sgu egentlig ikke helt utilfreds med den måde, vi stillede op på, før jeg synes det var rigtig fint. Jobbet fungerede faktisk fint som den her offensive midtbane. Det eneste problem er selvfølgelig, at nogle af spillerne var lidt kørt ud, men vi kan jo altid justere lidt på det. Jeg tænker stadigvæk, at vi lige giver lidt skud med den her startelver her. Så kan vi til gengæld køre en kontra... mulighed her, åbenbart ikke. Kommer her til gengæld. Der er Rami. Skal bare køre på. Håb, der kommer en ind i feltet. Kommer en der. Rasmus Højlund. Så afslutter der, og den går lige forbi målmanden. Får simpelthen handsken på. Vi formår faktisk at gennemføre kontraangrebet. Det var faktisk et virkelig fint angreb, vi fik sat i gang der. Så har vi Eriksen ud at tage det efterfølgende hjørnspark. Prøv at lægge den lidt ind ad skruet her. Kommer faktisk rigtig godt ind. Og Højbjerg samler op. Oh my days. Den bliver simpelthen blokeret. Victor Nelson ligger ned til Højbjerg, der får lov at prøve igen ved venstre skøjten. Og den her gang, opfyldningen! Ja tak, mine damer og herrer, vi gjorde det. Vi får en 1-0. Modarami gør det simpelthen. Det er jo en gigantisk mulighed, der falder meget tilfældigt til Højbjerg, som, ja, bolden blev, altså den er jo nærmest vej i kassen. Den bliver blokeret af en forsvarsspiller, ryger så hele vejen ud igen, hvor han får muligheden igen. Keeperen, ja, skal han give en så... Altså, skal han give så meget retur på den der? Det ved jeg ikke helt, men Darami når lige præcis at få sparket den ind over stregen, og så er vi altså foran igen. Jobber, han står helt fri der, Højlund, med muligheden. Afslutning der, Højlund, det er en fin afslutning, vi sender afsted. Jeg ved ikke, hvad der lige foregår lige pt, men vi spiller eddermame godt. Vi prøver igen med Eriksen, se om vi kan skabe en ny farlig situation her igen. Darami samler op, lægger ned til Victor Nelson. Det er nok ikke lige ham, jeg vil have på den der, men det er fint nok. Det er til gengæld, at han helt fri, der Rami. Prøv afslutningen den der gang, og den er ikke færdig nu. Den er ikke færdig nu, der Rami. Igen. Okay, så døde muligheden så. Men alligevel, godt angreb endnu en gang. Så pladsvolderen, der så ikke bare bliver fløjtet af lige bagefter. Der er i hvert fald spillet, ja, den tid, der skal spilles hold. Nu kæft, mine damer og herrer. Igen, jeg aner ikke, hvad der går af os lige pt, men... af en eller anden mærkelig årsag, så spiller vi rigtig, rigtig, rigtig godt, og igen har mulighed til at være form af mere end et mål her i Kroatien igen, selv ikke i nærheden af at skabe noget som helst. Så, Andreas Gård lægger den ind. Okay, og lægger den til en gigantisk mulighed. Oh my god, Rasmus Højlund. Oh my god, det er en vanvittig stor mulighed, han faktisk spiller der. Oh, det er en god mulighed. Ja, hvis vi kan sende den afsted til Darami. Oh my god, den bliver blokeret. Hvor er det synd, det var ellers en klasse mulighed. Ja, så falder den til gengæld ned her til Kroatien, som får sendt deres første afslutning. Det er første afslutning, vi har på mål imod os i hele den her turnering. Det er synd, vi ikke får den sendt afsted til Darami i første omgang. Det havde nærmest garanteret et mål, så. Så Darami faktisk i en god position her. Får den lige igen der, Darami, og skal vel egentlig bare prøve afslutningen? Ja, det er sådan lidt en fesen afslutning, vi sender afsted.
Og jeg vinder så ikke engang bolden i anden omgang, der er vi nødt til lige at lave en udskiftning her til allersidst, fordi hele holdet er jo fuldstændig færdigt. Hold da kæft, mand. Braithwaite kommer ind op foran Philip Billing, laver vi igen, kommer ned her og spiller CM igen ligesom før. Spørgsmålet, om vi skal bruge en Hjulmand også i stedet for Eriksen. Jeg ved ikke, om vi har haft mere end tre udskiftninger, men nu prøver vi lige. Kan vi få en Isaksen ind? Det kan vi sgu fedt. Og så lad os holde den til det så. Så lad os håbe, vi lige kan køre den hele vejen. Spiller den op til bar der. Holder den inden, det er fint. Stille og roligt spil, det her er meget kontrolleret, det kan vi lige. Glem hvad jeg sagde. Okay, shit, jeg var lige ved at smide den væk. Hold da kæft, mand. Ja, vi når engang. Okay, vi når lige at få lavet vores udskiftning her til sidst. Den når vi ikke engang. Men det er fint nok. Sender den ind her. Isaksen smækker den ind over og bliver clearet, hvilket også betyder, at der er fløjtet af min dame her. Vi tager 2x1-0, og kom on, det er ren Serie A-bold det her. Skulle jeg til at sige, men så alligevel, vi spiller jo bare oprigtigt godt. Vi spiller oprigtigt fucking godt igen mod Kroatien her. De har en afslutning, ligesom Wales før. Den afslutning dog kunne godt have blevet mere farligt faktisk. Det er dumt, vi giver den mulighed væk, men igen er det også at sidde fuldstændig på det. 8 chancer, eller 8 skud i hvert fald, får vi sendt afsted. Og igen, gode chancer vi får kreeret. Jeg er virkelig, virkelig helt op at ringe over det spil, vi leverer her. Det er virkelig fornuftigt. Vi afbrød dog lige sendingen en gang her, fordi mine damer og herrer, vi har mulighed for at afslutte sæsonen. Det sker selvfølgelig, når man rammer den 1. juli, så kan vi afslutte sæson, så det er det, vi kommer til at gøre her, bare lige for en god ordens skyld. Der er nok egentlig heller ikke mere at kigge på. Igen, jeg havde håbet, vi kunne se et eller andet sæsonens hold eller sådan noget. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg har misset. Det må I gerne lige gøre mig opmærksom på nede i kommentarfeltet, hvis I ved noget der, hvordan, om det bare ikke er en ting, eller om det er bare mig, der den er glippet for fuldstændig. Men i hvert fald, vi kan afslutte sæsonen her. Vi kan se det selvfølgelig. Vinder Premier League, vinder FA-Cuppen, vinder Carabao-Cuppen. Det er stabilt. Som vi kan se her, så er det 100% officielt. Vi er sikret videre avancement til knockout-fasen til EM her, det er stabilt. Belgien smadrer simpelthen også lige Wales 3-0, så ja, 2x3-0 for dem. Vi har vundet 2x1-0, der er levels til this shit. Nu møder vi så Belgien internt, og man kan sige selvfølgelig, jeg ved ikke hvordan det her, om man overhovedet kan se det, om man er parret med nogle specifikke grupper, hvad der er bedst for os at ende 1 eller 2, men ligegyldigt hvad, så skal vi bare se, hvad vi kan blive testet mod et hold, der formentlig er et step up i forhold til det, vi allerede har mødt. Vi stiller op på en meget, meget, meget anderledes façon, mine damer og herrer. Den her gang, så kører vi med Rønnow på kassen. Nye keeper, ja tak, vi tester det lige af. Kører stadig med Bar og Victor Nelson ned i forsvaret, men så har vi altså fået Simon Kjær og VK ind i stedet for. Midtbanen fuldstændig udskiftet, vi kører Delaney, Philip Billing, som vi så har rykket tilbage fra start den her gang, ligesom vi plejer at gøre, når vi har skiftet ham ind. Og så har vi altså Morten Hjulmand på en central midt også. Front trioen kører vi Gustav Isaksen, Martin Braithwaite hedder den, ja, og så Josef Poulsen. Simpelthen fordi, vores spillere er fuldstændig udkørte. Og jeg ved godt, der kommer en lidt længere pause efter det her, hvor de nok ville kunne nå at få energi alligevel. Men det gider helt ærligt ikke at risk noget som helst. Så jeg som sagt basically skiftet nærmest hele startelveren ud. Det er ikke langt fra i hvert fald. Jeg er selv mange af dem, der så på bænken. Det var den, der var på reserverne før. Igen simpelthen fordi, der skal bare spares her. Og den her kamp er sådan kind of ligegyldigt. Vi er jo gået videre alligevel. Men alligevel, det er ikke fordi den største downgrade i verden, det er stadig stabil hold, vi stiller op med. Så ja, lad os da bare se, hvad det kan. Det er utroligt. Okay, det er jo, sorry, det er jo så også fucking bullshit. Hvordan går den der nogensinde igennem? Hvad med det? Er jo Pinta, der scorer, tror jeg sgu det er. Da jeg må Pinta score imod os, goddammit. Det vil jeg lige sige. Altså igen, det kan godt være, jeg er ligeglad at tænke sig med kampen, men det der er jo for fucking åndssvagt. Vi takler bolden nærmest 2 gange faktisk, og alligevel går den ind. Nå, anyways, videre. Okay, de kører den ned med godt rundt Belgien her. Det er Brøgne den her gang, men afslutningen godt pillet af Frederik Rønnow der. Og de når ikke lige at holde den i spil, men ja, okay, man kan godt mærke, der er niveauforskel. De spiller godt. Ja, så igen 2-0 der. Fuck sake. Wow. Hvis der er en ting, jeg kan mærke på det her hold, det kommer jeg nok også til at snakke lidt mere om bagefter, men hvis der er en ting, jeg kan mærke sådan på vores eget hold, det er virkelig de udskiftninger, der er blevet lavet. Jeg ved godt, jeg nåede lige at sige det inden, det er stadig godt hold, vi stiller op med, ja, men så alligevel faktisk overhovedet ikke. Wow, det er svære forhold det her, men det er egentlig også godt bare sparket ind. Ej, det er godt lavet. Kom nu, hvor går det langsomt? Og det var lidt det, jeg mente med min kommentar før. Det er en gigantisk mulighed, vi faktisk kan spille os fri til der. Og ja, det de så gør i den anden end nu. Belgien, De Bruyne, ja, vi får den lige taklet. Det er vigtigt.
kan vi lige nå en sidste mulighed faktisk? Ja, ved du hvad, altså, vi har ingen mulighed, men altså, oh my days, det er forfærdeligt at spille med det her hold her. Det skal bare ændres lige så snart vi kommer ind i næste kamp, fordi nu ikke for godt langsomt. Vi så det også før, vi havde en god mulighed for at spille den ind, så var der helt fri afslutning til, hvem end vores ja, angriber, der stod derinde, bare lige før der. Men det går bare møghamrende langsomt med de her spillere her. Den eneste rigtig pacey spiller, vi har, det er Gustav Isaksen. Jeg ved ikke, om man kan få ham involveret på en eller anden facon. Han kan jo tænke sig godt spille angriber. Vi kunne godt smide ham ind her måske. Så har vi bare ikke nogen til kanten. Ja, det er jo spændende. Skulle man prøve, ved du hvad, vi prøver lige at kukke lidt her med en diamant. Lad os få Isaksen op på den angriberplads der. Det skal bare være nu. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke åbenbart... Der står, han er ude på position. Det forstår jeg ikke. Der står, at han kan spille angriber. Det er lidt skørt. Anyways. Og så lad os holde på en Braithwaite deroppe måske. Mangler sådan lidt en offensiv midtbanespiller. Der er altså ikke meget at komme efter her. Det er jeg sgu ked af at sige. Kan man ikke godt fyre en vind derop? Det ved jeg sgu heller ikke. Vi kunne skrive, ved du hvad? Vi prøver det her i stedet for Philip Billing. Han kan godt spille offensiv midt. Den får han. Og så på midtbanen her, der fyrer vi... Ja, vi mangler jo så stadigvæk spillere. Jesus Christ. Det havde jeg faktisk ikke lige tænkt over, at vi havde så få sådan midtbanespillere. Ja, okay. Lad os prøve det her i stedet for. Vi, ved du hvad? Der er ikke så meget for. Vi prøver at gøre det her. Ah, det er godt spillet, mand. Nummer 7, simpelthen. Som ikke engang er De Bruyne. Wait, spiller De Bruyne ikke engang? Sorry, det værste ved hele er, at grunden til, at de scorede det mål, det var, fordi jeg havde travlt med at fokusere på, at nummer 7 ikke er De Bruyne. Det fandt jeg jo så lige ud af der, og vi lukker samtidig målet ind. Det er virkelig skidt. Det er virkelig, virkelig skidt, det der. Det værste, så ved jeg ikke engang, om De Bruyne overhovedet spiller. Bliver vi kogt uden, at Belgien har De Bruyne? Det kan det er næsten pinligt. Det er næsten pinligt nu. Det er faktisk egentlig meget godt, det der. Isaksen får den lige med her. Josef Poulsen lægger den ind til Isaksen igen. Prøver. Afslutningen, ja, første gang vi får sendt til en afsted, tror jeg faktisk i den her kamp. Ikke fordi det kommer til at have nogen som helst indflydelse på kampen overhovedet, men jeg laver bare lige de sidste udskiftninger nu, mens jeg kan fyre bare lige en masse andre forsvarsspillere ind af både Nissen, Nikolajsen, som jeg ikke engang, bro, jeg har ikke rigtig sådan, altså, er det en vi burde kende i virkeligheden? Eller bare meget dum måske. Det kan godt være, det er meget dum. Men Joachim Andersen får vi ind også, og så kører vi, prøver at skulle køre med en vind på offensiv midt, og så en, ja, Kasper Dolberg på angiverpladsen. Bare lige for, ja, why not? Okay, en dårlig clearing, jeg får sendt afsted der. De kan måske egentlig nok gøre det til 4-0 her, Belgien. Nej, det gør de så ikke. Spiller den bare rundt. Så bliver der flot af her. 3-0 taber vi. Belgien går simpelthen 3 gange 3-0 i gruppen. Det er fuldstændig vanvittigt. 9 point. 9 mål scoret. 0 lukket ind. Det er crazy, det der. Og det ærger mig rigtig, rigtig meget, fordi jeg var godt klar over, at det her ville blive et step up i niveau. Jeg vidste godt, at det ville blive en langt sværere kamp. Så det er jeg egentlig ikke overrasket over. Problemet er mere, at vi slet ikke formår at lave noget som helst farligt. Det er ikke engang, fordi vi sådan spiller godt. Vi spiller fucking elendigt, for at være helt ærlig. Jeg tror, det er også den her gang, der kun har... Wow, ja, det er så full circle moment. Nu er det kun os, der havde en afslutning. Og ja, den førte jo ikke lige frem til noget, fordi den blev faktisk bare blokeret. Så det er jo... Ja, det er jo så, hvad det er. Jeg vil sige, at jeg kunne godt mærke niveauforskellen, men det ærger mig faktisk, at ja, den her kamp, at jeg alligevel egentlig ikke får spillet kampen med vores normale startelver, fordi jeg er 100% overbevist om, at det... Ikke fordi jeg siger, at vi havde vundet kampen, men vi havde spillet en meget bedre kamp, hvis vi rent faktisk havde startet med vores stærkeste hold. Der kunne man godt mærke, at der var en downgrade på holdet. Det var nok det, der ramte hårdest faktisk. Simpelthen bare, at det gik så fucking langsomt. Spillerne var 40 år om at lave noget som helst, og vigtigst af alt, vi havde bare ikke noget pace op foran. Der var ikke lige en højde under sin i dybden. Der var en Isaksen, men det var så også det eneste. Ikke nogen Darami eller noget som helst. Heller ikke engang lige en jobbe på midten, der kunne drive bolden. Jeg vil sige, jeg er spændt på nu, hvem vi skal møde, hvordan det kommer til at gå. Satser i hvert fald på, at vi kan i mindste bare levere en bedre præstation end det der, fordi det var gysligt. Men sandt, mine damer og herrer, om vi ikke skal møde England. Oh no, siger jeg bare. Vi kan lige se vores gruppe. Der er jo så det med at ske det, at Kroatien så alligevel lige formår at slå Wales 2-0. Og så er de ligesom videre, tror jeg, eller hvad? Nej, det er jo så faktisk det, der er spørgsmålet, om de når at gå videre som en af de bedste træer. I hvert fald, vi gik videre, og vi skal så møde England, wow, som ender på en del førsteplads. Oh my god, vi kunne have endt med at
Ja, jeg ved så ikke, om vi skulle have mødt Ukraine. Det er nok ikke så. Jeg ved ikke, hvordan det faktisk hænger sammen helt præcis, om vi bare havde matchet op med dem. Men sikke en gruppe. Ukraine går simpelthen videre som toer over Holland. Det går nok utroligt. Men ja, vi skal så møde England fra en gruppe. Puh, det er vildt. Det er vildt, vi trækker dem. Og det er også vildt, fordi ja, det er jo det, vi har trænet hele sæsonen. Så det bliver spændende. Kender endda nogle af spillerne, kan man sige. Og ellers, hvem ellers videre? Tyskland og Island over Frankrig. What the? Okay, spændende. Andre overraskelser. For some reason kan jeg ikke. Er der kun 4 grupper? Oh ja, yeah, vi går faktisk. Wow, okay, vi går direkte videre til kvartfinalen. Det kan jeg sgu godt se. Vi går, okay, så er der ikke nogen ottendelsfinale eller noget som helst. Så der er ikke flere puljer end det her. Der er bare samlet 8 hold, der gik videre. Det er så Spanien og Italien, der det tror jeg. Wow, så Spanien og Italien. Fair play. Det var også en klart de to hold, der skulle ja, gå videre fra den her gruppe her. Tyskland og Island. Hvordan? Så fanger jeg simpelthen ud. Wow. Og det, ja, det er jo så, hvad det er. Vi går simpelthen videre også her, og vi skal så møde England, så vi kunne faktisk møde Ukraine, hvis vi havde gået videre som etter. Lidt frustrerende, men hey, vi kan kun bebrejde os selv. Om ikke andet, så skal vi sådan set bare ind og have spillet den her kamp, hvor vi er tilbage med vores stærkeste startopstilling med Kasper Schmeichel, Alexander Barr, Nelson, AC, Mæhle, vi kører Højbjerg, Eriksen, Lindstrøm og selvfølgelig Skov Olsen, Højlund, og der rammer jeg op foran. Igen, meget fint, de fik den her pause, kan jeg godt se, fordi der er stadig nogle af dem, der er sådan lige på grænsen, for eksempel Højlund, men ellers ser det meget stabilt ud, så ja, nu skal vi altså lige slå igennem her. Ikke mere det der fis der med, vi kan ikke finde ud af at spille fodbold lige pludselig længere, fordi vi sætter hele reserveholdet ind. Nej, nu skal vi sgu ind og smadre England. Okay, det er godt lavet det der, det er en virkelig god mulighed. Skov Olsen skal vel bare søge direkte mod kassen. Højre skår i den der. Og det der er lige ved at være så heldig, som noget overhovedet kan være. Det er faktisk lige før, jeg skulle prøve at lægge den på tværs til Højlund måske. Det kunne jeg måske godt have forsøgt. Ja tak. Kom så. Darami, han er sendt afsted og skal bare søge direkte mod kassen. Hvorfor ikke? Darami, venstre benet der. Ramsdale piller den. Også en lidt halvskidt afslutning, Darami sender afsted. Det må man indrømme. Ej, hvad er det også for noget? Hvordan har de bolden der, England? Hallo? Tak. Det er utroligt, hvad der altså, hvor lidt der skal til, før de kommer igennem, synes jeg. Lidt heldigt der, men heldigvis ikke nogen god afslutning. Så er der god plads her, og wow, der er god plads til Drami. Jeg havde faktisk set det lidt for sent. Jeg ved ikke rigtig, hvad det der det var. Spørgsmålet, der blev fat af her. Jeg ved ikke rigtig, hvad det der var for en aflevering. Jeg synes virkelig, det ærger mig. Jeg synes, mange af spillerne mangler lidt skarphed. Der er mange ting, jeg gerne vil udføre, som... Ja, man ved jo også bare, hvis der havde været Vinicius derude, så er det gået meget hurtigere. Jeg synes, det er utroligt, at en rating kan påvirke sådan, skarpheden og hurtigheden af, hvordan de udfører tingene så meget. Men ja, yeah, whatever. Alligevel stabil første halvleg. Vi kunne godt have været foran, faktisk. Ja, det er godt lavet. Skov Olsen skal bare, måske bare søge ind i feltet. Ligger den på tværs der. Og vi får 1-0. Hvor er det vigtigt. Pierre-Emil Højbjerg, mine damer her, gør det imod mange af sine enten nuværende eller tidligere holdkammerater fra Spurs. Gør det altså til 1-0 her. Lå ud til fansene og jubler. Og det er igen, det er ikke ufortjent. Vi er foran her, og det er faktisk et godt angreb. Spiller den meget tålmodigt rundt først. Sender bare Skov Olsen i dybden. Og ja, så løber han jo bare hele vejen. Og så står han sgu helt fri der, Højbjerg. Letteste job i hele verden. 1-0. Mæhle sender Darami i dybden. Finder der på kanten af feltet Rasmus Højlund. Og spark får faktisk en afslutning af stedet. Ramsdale er nede og redde den. Ja, nu satser vi, og det er ret skidt nu. Vi er meget, meget åbne. Vi er meget, meget sårbare. Harry Kane løber ned her. Wow. Hvis der er en angriber, man gerne vil have i for den der bold der. Jamen, så havde mange nok sagt Harry Kane, det er faktisk vildt. Det er faktisk vildt, han ikke sparker den der ind. Prøver at chips Michael og går langt, langt over. Der er vi ed og mame ikke uheldige. Ah, det er dumt det der. Dumt lad. What? Hvad er det, der foregår her? Sidste mulighed til England. Phil Foden. Please. Den der bold ligger. Den lå rigtig, rigtig godt. Oh my god, den lå godt. Men det var heldigvis Saka, som ikke er den bedste på hovedet. Og vi er simpelthen i semifinalen, mine damer og herrer. Oh my god. Hvordan er vi havnet her?
Det var, men det var det, jeg sagde, det var det, jeg sagde før. Ligesom jeg sagde det, da vi mødte Belgien. Det var overhovedet ikke et retvist resultat, fordi vi spillede med et hold, der åbenbart for some reason var 40 mere gang værre end det her. Det her hold, det kan sgu noget. Altså selv bare en semifinal her, er jeg så tilfreds med. Jeg havde overhovedet ikke regnet, at vi overhovedet ville nå hertil. Jeg var sådan lidt, okay, måske, og vi overhovedet ikke engang når videre fra gruppen. Det gjorde vi så ret sikkert. Vi står simpelthen også England ud i kvartfinalen. Og altså, sorry to say, vi spiller virkelig, virkelig godt. England har faktisk nogle okay muligheder. Men det har vi også. Og vi scorer så også bare på klart den største af dem, vi har. Og så er vi sgu i semifinalen. Så ja, vi fortsætter. Vi møder Tyskland nu i semifinalen. Også dem, som jeg ved faktisk ikke, om det har nogen betydning, eller altså om de rent faktisk i FIFA også er dem, der afholder det. Det er sådan set også ligegyldigt, men det er selvfølgelig tænk at se dem, der afholder det, hvis vi følger virkeligheden. Så ja, hjemmebane. Har de teknisk set, selvom vi står listet som udbane, og vi kan se her, lad os lige prøve at tage et kig på det, hvad foregik der ellers? Ukraine er, undskyld hvad? Okay, vi slår England ud, Tyskland slår Italien ud, fair play, Ukraine slår Belgien. Bro, altså hvad, er det fordi Mudrik lige pludselig bare har valgt at cook, eller hvad foregår der? Jeg aner ikke, hvordan er de i simpelthen? Også bare Belgien var det eneste hold, der vandt alle deres kampe. De vandt 3x3, når de så ud til Ukraine. Det giver ingen mening. Spanien slår sikkert Island. Så ingen overraskelser som sådan, ud over Ukraine i semifinalen. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er fuldstændig crazy. Men ja, vi er måske også en overraskelse, kan man sige. Så det er da heller ikke helt dumt. Men ja, vi står altså over for Tyskland, så lad os da bare komme i gang. Og der er simpelthen ikke nogen grund til at sidde og spille alt for meget tid på det her. Vi stiller op præcis, som vi har gjort i alle kampe. Vi faktisk har spillet godt indtil videre. Det er selvfølgelig med følgende start 11. Tyskland, mine damer og herrer, lad os se, om vi kan gå hele vejen. Godt spillet det der. Så er han i dybden. Rasmus Højlund, ja, skal vi egentlig bare prøve afslutningen? Ja, vi fortsætter ind afsted, det er fint nok. Det er faktisk ikke dumt, det her bare modtager bolden. Finder en Højlund, som kan køre direkte igennem forsvaret. Oh my god, det var en god mulighed. Det var jeg slet ikke lige forberedt på, at vi ville være så, at de ville være så åbne i Tyskland, da vi lavede den aflevering der. Det kunne vi faktisk godt have fået mere ud af. Ah, det der, det er dumt. Satser alt for meget der, og jeg skal også passe på, hvad jeg laver her med Victor Nelson. Puh, det der, wow, what a tackle. Victor Nelson, sorry to say, han har fandme været en MVP i den her turnering her. Nøj, hvor har han været fantastisk at bruge dernede i forsvaret. Og skulle jeg lige til at sige, det er lige før, vi kan lave en aflevering, der sender os igennem. Det kan vi ikke til gengæld være noget sted her, for også at afværet den. Og spørgsmålet er, om de lige får hjørnsparket med Tyskland. Det gør de. Goddammit. Okay. Schmeichel. Ud i midten her. Ud at blande sig. Eller hvad? Åh, Schmeichel. Okay. Får lige pillet den der til sidst. Okay, sådan lidt lukket første halvleg faktisk. Jeg synes, Tyskland har spillet godt. De var ikke kommet frem til nogen chancer, så derfor har der ikke været noget at vise fra deres side af. Vi havde jo den der kæmpe mulighed med holdene, som det faktisk gætte med at blive. Men egentlig synes jeg ikke er fint tilfreds med spillet. Og det er en god mulighed, det der med Nelson. Kan han lige komme på tværs? Det kan han lige præcis ikke nå Musiala. Ja, vi er nødt til, vi kan ikke rigtig lukke ham ned, fordi der er også muligheder på siden af ham. Han tager sig afsøgning udefra, men den har Schmeichel heldigvis styr på. Oj, Darami, come on, det er så vildt vundet, det der. Ligger den ind til Jesper Lindstrøm, som skal søge direkte mod mål. Why not? Oh my fucking god, vi gør det. Hvor det er fuldstændig sindssygt. Hvor det er fuldstændig sindssygt, det der, mine damer og herrer. Jeg er nødt til at sige det. Vi har spillet fucking godt. Jeg skal lige sige hele anden halvleg. Du pauser lige hurtigt en gang her, fordi vi snakker lidt om nogle udskiftninger. Men hele anden halvleg, seriøst. Hånden på hjertet. Har Tyskland ikke lavet bare kørt den rundt ned i egen rækker. Seriøst, sådan inden vi scorer mål, inden der Rami faktisk vinder bolden der, hvilket jo er fuldstændig vanvittigt lavet af ham, og godt lagt videre til Joppe. Rigtig god afslutning, vi får den at se, det er også godt sparket ind. Men seriøst, Tyskland har bare kørt den rundt i 20 minutter straight, sådan 20 in-game minutter straight, no joke. Har været røvsygt at spille mod. Lige pludselig vinder vi bolden, og så giver det sgu på det. Vi er nødt til at lave et eller andet, der holder den her kamp hjem. Så Joppe ned igen her på midten af banen, og så skal vi altså have en, skal nok have en Philip Billing ind, og skulle man køre med en Isaksen også, lidt mere pace måske, i stedet for Skov Olsen, som er ved at være en lille smule udkørt, det prøver vi, og så håber vi, at det her, det kan holde hjem. Det er et vanvittigt resultat, vi vil lave nu. Det er godt spillet. Det er godt spillet, please. Oh my god, Michael, du fucking vanvittig. Oh my god, Michael, du er så vanvittig. Der er et minut lagt til. Det er den absolut sidste mulighed her. Selv Keeps er kaldet med frem fra Tyskland.
Please, den ligger godt. Oh, oh my god, nej, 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 hvad laver I? Få den væk, få den væk. Få den væk. Jesus Christ, der bliver fløjtet af der. Hvad var det der til sidst? Oh my god. Jeg ved ikke, jeg kan ikke engang snakke længere. Jeg synes, det er oh my days og oh my god på samme tid. Vi er fucking finalen, boys. I'm sorry, har vi ikke vundet alle kamp 1-0? Vi har vundet de to første i gruppen 1-0. Vi har vandt mod England 1-0. Og så vandt vi den her 1-0. Så tabte vi selvfølgelig mod Belgien, men alligevel. What? Det der, det er en fuldstændig hjernedød præstation, vi leverer. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, hvis vi har choket den fuldstændig. Fordi, ja, altså... I don't know, selvfølgelig det er godt lagt ind. Altså det er farligt, at jeg kalder Schmeichel ud på den der, fordi det gør jo så, at det giver en god mulighed på, det, ja, på den korte, som nærmest lopper den med hovedet ind over Schmeichel, rammer overliggeren. Jeg skal så lige sige, at vi ikke kan få den clearet bagefter. Jeg sidder og spammer rundt for bare at få den losset af helvede til. Det gider de simpelthen ikke. Heldigvis for os, så flørte dommeren kampen af, selvom Tyskland egentlig stadig har den på kanten af feltet. Men det der, boys... Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg havde ikke regnet med, at vi skulle sidde her og lave det her nu. Det er lige før, at det skulle have haft to episoder, det her. Det tænker jeg ikke var nødvendigt, fordi jeg tænkte, altså, så langt når vi jo ikke engang. Det gør vi så. Vi står i fucking finalen nu. Hvad? Vi skal simpelthen møde Ukraine. Vi skal simpelthen møde... Hvad? De slog Spanien 1-0. Okay, jeg skulle lige til at sige, det kan godt være nogen, der er ude og tænker, wow, Kraft, det er lidt urealistisk, du går i finalen med Danmark. Ja, okay, vi skal så mod Ukraine. What the fuck, hvem havde set den komme før? Altså, godt det her bare i FIFA, hvis der var nogen, der skulle have predicted det her i real life, det havde været decideret umuligt. Den havde givet en milliard gange igen på os, den her. Fordi, hvad er det, der foregår? Hvordan skal vi møde Ukraine? Hvordan? Yep. I don't know, men, altså, not gonna lie, det kan ende med at bide mig i røven, jeg siger det her, men... Jeg klager ikke. Så lad os da for sidste gang under både det her EM, men også for sidste gang i hele den her serie, mine damer og herrer. Lad os tage et kig på startopstillingen, og lad os få sat kampen i gang. Den er selvfølgelig som I altid forventer, den kommer til at være. Og det er altså igen, jeg kan godt lide, at en ting er, at vi havde en dårlig kamp mod Belgien, og man kan sidde og brokse over det. Men at jeg så rent faktisk går ud og viser bagefter, det var sgu egentlig bare på grund af det pivhammerende elendige hold, vi fik sat sammen. Der rent faktisk gør, at vi står her nu, jamen... Det taler ligesom for sig selv. Vi stiller op, som vi plejer, stamme startelver. Og altså, prøv at høre, Danmark har fandme aldrig haft en bedre chance for at vinde EM end nu. Vi møder Ukraine, bro. Sorry to say, jeg vil ikke lyde sådan, altså, sådan cocky eller noget, men den her, den skal simpelthen bare køres hjem nu. Stærkt det der Nelson igen, så viser han simpelthen bare klassen og driver bolden efterfølgende. Skov Olsen ind til Højlund. Godt træk, Højlund, og så skal det være 1-0. Og selvfølgelig er det det, vi gør. I'm sorry, jeg er nødt til at sige det igen. Victor Nelson, no joke, no cap for real, at det der fis der. Han har været fucking hjernedød, Victor Nelson. Han har været sindssygt god. Han har legit afværet alt, der kom ned i forsvaret, selvom han er den laveste rated af vores centerbacks. AC har også været god, men Nelson har oprigtigt sådan markeret sig i alle kampe. Det er ham, der skaber det hele. Godt lagt videre af Skov Olsen til Højlund, og han brænder selvfølgelig ikke derfra. Åh, det er godt lavet det der. Ja, jeg når ikke at lukke ham ned, så KBF i fuldstændig fri der, og burde nok have fået mere ud af den chance der, men heldigvis for os. Schmeichel, han snupper den. Ja tak, godt spillet det der. Ja, bliver lidt en lille smule skæv, men det er okay. Egentlig han er ude at hente den. Det er faktisk rigtig godt lavet, det der jobbe. Han er igennem. Finder Rasmus Højlund. Og den skal sparkes ind. Den skal sparkes ind, den der Højlund. Det er godt, han allerede har scoret mål, fordi han ellers har eddermame med skylden efter der. God mulighed her til Ukraine måske at gå ud fra. Vi er lige på kanten af halvlejsfløjtet her. Åh, det er godt spillet, det der. Jeg åbner også fuldstændig op. Meget, meget skidt lavet af mig. Et minut lagt til, kan jeg se. Det kom så heldigvis frem, selvom timerne er væk. Afslutning der, og Schmeichel, du, oh, wow. Schmeichel, han har altså også gjort sit i dag, fordi det var faktisk godt spillet i Ukraine. God mulighed, de får. Faktisk var en rigtig fin vinkel, en lille smule skarp, men Schmeichel, ja, han skal selvfølgelig også tage den der, det skal han da. Og vi har for some reason så spillet, selvfølgelig har vi spillet langt over det, vi burde have spillet, men okay. Please, kan vi få den der? Kan vi få den? Altså, der burde simpelthen blive fløjtet af. Der er spillet 5 minutter over. Der er spillet 5 minutter over det ene minut. Jeg ved godt, nogle gange så er lidt lige kørt den færdig. Men altså, sorry. Den skubber for længst. Det bliver den også der. Halløj, mine damer og herrer. Puha, vi får en 1-0.
vi har haft mulighederne for at komme foran med mere, burde også have gjort det, men det kan så samtidig sige, at Ukraine kunne også sagtens have sparket den ind. Det er faktisk godt lavet. Oh my god, Højlund, mine damer og herrer. Skal selvfølgelig bare lukke kampen der. Oh my god, Højlund. Hvordan scorer vi ikke til 2-0? Hvordan scorer vi til 2-0? Også fordi det er jo en R1, det er jo en inderside, det er jo en indersved afslutning, som ja, altså finesse shot, som bare skal sidde i krogen og sparker den lige direkte ind på Lunin. Hvor det er utroligt, mand. Og Skov Olsen får bolden her, der er faktisk ikke rigtig nogen, der går i ham. Så lad os da bare løbe. Hvad fanden? Why not? Okay. Direkte motorvej hele vejen hen til målet, ligger den ind til Højlund der. For jeg har næsten set en afslutning afsted. Det, jeg ved ikke helt, det var sådan lidt Jackson mod West Ham vibes, der kunne bare få lov til at løbe hele vejen. Ja, det er godt det der. Fint. Får lige trådt i bolden en lille smule. Og så kan Skov Olsen sådan drive den mere eller mindre. Jobbe her igen. Højbjerg. Skal ikke tage nogen dumme beslutninger nu. Det er et godt spil, det her faktisk. Skal have den igen, Højlund. Og det gør vi også. Oh my god, det er en god mulighed. Det er en god mulighed, det er en god mulighed. Det er jo en fantastisk mulighed, vi kræver med Højlund. Der, jeg når lidt tænker, vi skal lave en udskiftning. Jeg er faktisk lidt i tvivl. Men det der, det er jo en klasse opspil, vi laver. Jeg ved ikke, det er lidt dårligt first touch, han får Højlund desværre. Der er 5 minutter tilbage. Jeg ved ikke engang, om jeg har lyst til det, før vi går i forlænget spilletid. Fordi jeg synes jo, det fungerer, det her. Det kan ende med at bide mig røven i sjælet, men vi holder på den. Det er godt spillet, det der Ukraine. God plads også. Sinchenko får den her. Ja, det er stærkt, det der bare. Hvor er det lækkert. Videre der til Jobbe. Som, ja, wow, den skal bare drives. Boys, den er hjemme. Den er hjemme, den her. Kom nu lidt, lad mig høre derude. Lad mig høre jer. Der bliver taklet, og der bliver ført af, mine damer her. Og så kører vi den selvfølgelig. Vi er røde. Nej, det gider jeg sgu ikke. Det bliver for cringe, man. Nyd lige de billeder der, i stedet for at nyde min forfærdelige stemme. Vi vinder 1-0 igen. Vi har vundet alle kampe 1-0, bro. Hele vejen igennem, og det værste helt er, altså, der havde nogle af kampene, hvor jeg havde været sådan, okay, det har været meget lige. Den her kamp var faktisk ret lige. Og det var kampen mod England, kind of også, og Tyskland måske egentlig også. Men hvis vi kigger på, altså, der har stadig også været gange, hvor jeg tænkte, vi kunne, altså faktisk selv alle kampe, jeg også lige nævnte der, vi kunne sagtens have scoret mere end et mål i alle kampe. Vi har jo sygt mange chancer. Vader i dem i flere kampene. Selv her skal vi jo, altså selv her er det utroligt, vi ikke gør det til 2-0 på et eller andet tidspunkt. Men man kan også sige, det er også vildt, at Ukraine, i hvert fald lidt heldige måske, Ukraine ikke får mere ud af de få muligheder, de trods alt kreerer. Men nok om det, mine damer og herrer. Lad os først og fremmest lige nyde de her billeder. Pierre-Emil Højbjerg, som, skal jeg sige, han er vores kaptajn, det er han også. Han har armbåndet på der, løfter fat i trofæet, og lad mig høre jer alle sammen derude. Come on. Vi tager simpelthen en EM-trofæ. Vi laver altså lige, vi hiver lige en Premier League, en FA Cup og en Carabao Cup hjem. Og som om det ikke var nok, så runder vi hele serien af på smukkeste vis. Vinder EM med Danmark, med hjemlandet. Come on, mine damer og herrer. Det er smukke scener, det er nydeligt at se. Og I'm sorry to say, vi har bare spillet godt. Altså det værste helt er, når vi spiller kommende Premier League, så er det sådan lidt min pointe, at vi skal vinde det hele. Så det sørger jeg selvfølgelig for at gøre alt, jeg kan, for at vi rent faktisk gør. At vi rent faktisk vinder, i hvert fald Premier League, og så forhåbentlig også alle de andre turneringer ved siden af. Den her, det var overhovedet ikke meningen. Jeg var så klar på, ved du hvad, at det bliver måske 3 kampe i gruppen, så er vi ude, eller så går vi i hvert fald videre til, ja, 8. som så ender med kvartfinalen, og så går vi ud der. Nej, vi går simpelthen hele vejen. Så altså, I'm sorry. Jeg ved godt, nogle gange så brokker folk sig over, at det bliver sådan lidt urealistisk og så videre. Det har oprigtigt ikke engang været min hensigt. Jeg har jo ikke kunnet gøre det mere. Jeg har spillet kampene. Vi har spillet godt. Vi har været, selvfølgelig nogle marginaler har været med os nogle gange. Men vi har jo, for fanden, det er jo fortjent. Det er jo fortjent hele vejen igennem. Vi tager os her mod Ukraine. Vi spiller jo godt. Ukraine har nogle få chancer. Men vi har klart de største af dem. Og scoret en gang eller to mere. Men stadigvæk, jeg kan ikke gøre med. Jeg kunne selvfølgelig sætte den op på ultimativ. Det har jeg ret i, men jeg synes egentlig, at legendarisk er et fint nok, en fin nok udfordring. Og så ender vi bare med at trække det længste strå hele vejen igennem, mine damer her. En gang for alle, for Danmark og for, ja, det er vel egentlig bare det. Jeg skulle til at sige for klubben, for byen, for altid. Det er OB. Ja, om de kan sgu fuck af ned i første division i stedet for. Men ja, Danmark, mine damer her. Det er det handler om. Og ja, vi er røde, vi er hvide, og der er det en lille anden og alt det der, ja tak. Og nu er det bare lige for en god undskyld her til sidst også. 1-0 mod Ukraine. Vi vinder simpelthen trofæet. Og så er der vel ikke mere at komme efter. Så er vi bare tilbage i Chelsea. Damn, that's it. Vi skal spille Community Shield-finalen mod City. Okay. Fair nok. Og ja.
Mine damer og herrer, we did it. We made it. Jeg havde tændt den her optagelse, og jeg har legit optaget i en time og tre kvarter nu. Det var slet ikke det, jeg havde regnet med, der skulle ske, men here we are. Så jeg håber, I alle sammen nåede den her. Jeg går ud fra, at det bliver en episode. En stor, lang, supercut episode, hvor jeg bare simpelthen går helt vejen med Danmark og vinder EM. Så tak fordi I så med. Kæmpe fornøjelse. Tak for jeres evige tålmodighed. Tak for den gode støtte, der var på episoden, jeg uploadede her den anden dag, som ligesom var den første episode, og som også egentlig var det, der afrundede hele Chelsea-delen af serien i 4 måneder. Ja, det var noget i den stil. Det er jeg sgu ked af, men jeg er glad for jeres taknemmelighed, eller jeres tålmodighed. Den er jeg meget taknemmelig for. Jeg sætter stor pris på det. Og så er der gerne at sige tak, fordi I så med, mine damer og herrer. Det har været en kæmpe fornøjelse at underholde jer med Kongerne Premier League endnu et år. Og ja, Anna kan sige endnu en gang. Tak fordi I så med. Smid like på videoen, hvis I nød den selvfølgelig. Subscribe, hvis I gør det endnu. Og så ses vi selvfølgelig bare i næste video. Peace out.